Det her, det har været en fantastisk bog at skrive. Det er bogen om den helt nære natur. Den i villahaven, i havedammen, i baggården, overalt. Også på dig selv. Mens du lytter til dette her, kravler der små væsener rundt i dine øjenbryn, og de er også fantastiske. Men det er altså også bogen, der giver dig naturoplevelser på regnvejrsdage, hvor du ikke gider være udenfor. For der er masser af liv i huset. Så nu vil jeg gå ind og nyde mine edderkopper og min sølvkræ og mine stuefluer.